Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Den video, vi skal se i dag, det er en mega grinerende video, jeg har optaget med gutterne. Men inden da skal jeg lige sige, at den her video er betalt og præsenteret af MyProtein. Endnu en gang er videoen betalt og præsenteret af MyProtein, og derfor jeg har det mega fedt samarbejde med dem. Og derfor tænker jeg lige, at endnu en gang, inden videoen går i gang, vil vise jer, hvad jeg har modtaget fra MyProtein. Og så lige præcis min rabatkode, som er sindssygt luksus, fordi lige nu der kan I spare op til 80% på MyProtein side med min rabatkode. Men den fortæller jeg om lige om lidt. Jeg har den omgang blandt andet modtaget den her mega fed MyProtein trøje i rød. Det er rimelig godt, rimelig luksus stof. Udover det har jeg igen modtaget en masse sorte shorts. Begynder at gå sindssygt. Jeg tror, jeg har 5 forskellige MyProtein sorte shorts. De er virkelig luksus. Udover det, så har jeg altså også modtaget en masse andet fedt tøj, som jeg tænker, jeg lige hurtigt vil vise her. Jeg har altså også modtaget sådan nogle her joggers, som er sådan lidt, man bruger på rest days, som bare går hjemme. Måske lidt for varmt lige pt, fordi det er 100 grader udenfor. Men de er altså også rigtig fine og fede. Udover det har jeg modtaget 2 langærmede trøjer i 2 forskellige farver. Og det er faktisk low key, no joke, blevet min yndlings langærmede trøjer, fordi det er sådan noget fucking luksusstof. Jeg har modtaget den her i blå, som er mega fed. Lige engang særligt dyre, de her. Det er sådan noget mega blødt og sådan noget stretchy stof, så det er mega luksus. Blå har jeg modtaget den i, og så sidder de bare mega tæt på armene og sådan noget, det er mega luksus. Og så har jeg også modtaget den i lilla, begge to large, rimelig fucking luksus. Så har jeg faktisk fået sådan en MyProtein. Jeg tror det er limited edition, tror jeg kunne få dem her faktisk, men det var deres fødselsdagstilbud, der kørte i den her, hvor man kunne få den her og en tanktop af præcis samme stof og samme logo. Og så har jeg også fået præcis den her, som jeg har rød lige på. Den har jeg så også fået i sort. Lad os gå ned og kigge hvad og så modtaget der, for der har jeg fået... Lad os hoppe ned og lave en shake, fordi jeg har lige fået en ny sindssyg smag, som jeg tænker, I lige skal se. I kan nok ikke smage den, fordi det er lidt svært, fordi det, ja, I ser videoen, ikke rigtig smage i videoen. Ja. Jeg har selvfølgelig også modtaget en masse shakers. Jeg plejer at købe 3 shakers hver måned, fordi de her shakers, ikke? De er luksus, men man har det altid med at glemme dem et eller andet sted. Ja, så ligger man i bilen i 100 år, og man ved, at vi ved alle sammen, folk træner. Gå væk. Det jeg prøver at sige, det er, at os der træner, vi ved godt, hvis vi glemmer sådan en shake i en bil eller et eller andet sted i en uge eller sådan noget, så er det altså lige til at snude, fordi fuck, hvor de stinker, det er helt hjernedødt. Nå, men 3 af dem har jeg modtaget også, og så har jeg købt den, som hedder Cookies and Cream, og det lyder lige så luksus, som det smager. Men det vi gør, det er, at vi tager et scoop her, et scoop, bang bang, det er cirka 30 gram, op i shakeren. Og så kan man godt blande det op med vand, det er der rigtig mange gør, det gør også nogle gange, hvis jeg har mælk med, jeg kan faktisk bedre lide det med mælk. Så 30 gram protein her, lidt mælk, og så lukker vi den egentlig meget. Så nu skal jeg lukke den ordentligt, for jeg har nok troet, at jeg havde lukket den her, så jeg ikke lukket den ordentligt, så ryger den over hele hjemmet. Så bliver mor ikke glad, og så ryster man den egentlig bare. Og det sidste, jeg vil vise jer i den her omgang, drenger og piger, jeg skal selvfølgelig nok lige bunde den her bag, fordi det er faktisk fucking luksus. Det sidste, jeg viser i den omgang, drenger og piger, det er, at jeg har fået 10 bokse, jeg har fået 5 små og 5 store. Jeg vil anbefale de små, hvis I vil meal prep. De store, de er ret store. Det er nok mere til en madkasse til skolen eller den stil. De her bokse, de er simpelthen gode til meal prep. Altså jeg der ikke ved, hvad meal prep er, så er det simpelthen, hvor man laver mad til flere dage i gangen. Hvis du har kostplan og skal fx spise 2 gange pasta retter hver dag, så gider man jo ikke stå og lave pasta 2 gange hver eneste dag. Så laver du måske bare så meget pasta og så meget kød og så meget kylling på én gang, at der er til de næste 5 dage, altså 10 omgange eller hvad man siger. Og så putter du det bare ned i 10 bokse, putter det i køleskabet, så du skal spise det. Ind i mikroovnen eller lige hurtigt på panden, varme det, 2 minutter, så er det good to go. En sidste ting jeg vil sige, drenge og piger, inden vi skal se den video med gutterne, som jeg synes bliver mega fed, det er simpelthen at husk, I kan bruge min rabatkode inde på hjemmesiden, som er MASMP. Får I jo normalt omkring 40% rabat, 38-40% rabat, tror jeg er normalt. Men lige nu der kører de altså deres sommer sale, hvor at man kan spare op til 60% på hele hjemmesiden. Udover det, så kan man få yderligere 20% med min rabatkode MASMP. Hvis I finder noget, der er 60% på at bruge min rabatkode, så får I så 80% rabat. Det er fandme en rabat, rabatter. Udover det vil jeg lægge et link øverst i beskrivelsen, hvor I kommer direkte ind til MyProtein. Og hvis I gerne vil købe det derinde, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på, hvis I gerne vil købe det via det link, fordi så vil I også støtte mig, så det vil betyde rigtig, rigtig meget. I hvert fald så var det de fede produkter, jeg havde modtaget fra MyProtein denne omgang, kom direkte ind til videoen. Som I kan se, så har jeg simpelthen gutterne med. Ja. Okay, lad os lige... Okay, så jeg har gutterne med. Ja! Yeah! Og det var lige så ægget. Vi kom derop. Er vi klar? Jeg har gutterne med. Yeah. Okay, nu er klar. Fuck det. Som jeg sagde før, så vil jeg prøve at udfordre gutterne i noget træningsrelateret, for det tror jeg faktisk aldrig sådan rigtigt, vi har gjort før. Nu er der rigtig mange gutter, der begynder at træne og tage det seriøst og sådan nogle ting. Så vi skal simpelthen lave en lille leg. Vi har faktisk gjort det på Tobis kanal før. Det er simpelthen, hvor der kommer en op fra hver hold. Så bliver jeg stole. Så siger jeg et spørgsmål højt. Det kan være, hvor lang tid kan du holde planken? Så siger jeg, Tobi siger, jeg kan holde den 20 sekunder. Så siger jeg, jeg kan holde den 40 sekunder. Så siger Tobi, jeg kan holde den i 3 minutter. Så siger Jeppe, det tror jeg ikke på. Og så skal vi se, om man gør det. Og kan få en, det holder point. Det er faktisk et hold, eller det hold. Og hvis han ikke kan, så får han holdt point. Det holder for flest point af vinderne. Så er du rigtig? Stærk. Yes. Yes. Det er træningsrelateret, det er pisse fedt. Jeg synes bare for det første hold op. Jeg tænker, vi har kørt meget den her weekend med brødrene til start og brødre mod hinanden. Så Oscar Elias, vi er ved at starte. Sådan.
Drenge, jeg har jo, som I kan se lige bag Elias, der har jeg to håndvægte med. Der er op til 24 kilo der. Og jeg skal simpelthen høre, hvis I skal tage 8 gentagelser på hver arm, hvor mange kilo kan I så tage? Må jeg lige hurtigt stoppe det der? Jeg har aldrig set en mand have så spredte ben før. Er du sindssyg? Jeg sidder godt 8 gange på hver arm, og det skal kunne række det helt ned. 8 gange? Og ikke svinge eller noget som helst. Ja, så sådan der 1. Ja. Elias, du starter. Det er 13. Det skal lige siges, at det er... 11 til 14. 11 eller 14? 11. Nå, men så kan jeg ikke rigtig godt vel. Vi har ligesom haft 14, klarer jeg nok ikke. Nej, men det var også 10, det er det 5. Nå. Så du tror ikke på, at Elias kan tage 11? Okay, jeg kan tage 14. Okay, det ved jeg ikke. Okay. Vi ved jo godt, hvor det endte. Jeg skulle have overbevist ham om, snil du tog 10 i går. Oscar, hvad siger du? Tror du, du kunne tage 8 gange? Ja, selvfølgelig kan jeg tage 8. Prøv at høre. 8, det er ligesom, hvis du vender ned, så er det uendeligt. Så det er der, jeg... Det er 14 kilo, det her, der ligger her. Ja, ja. Det var 1. 1. Okay, det er 16 i alt. Jeg er faktisk øm. Det var 3, du skal op på 16. 4. Kom nu. 5. Let's go. 11 mere, kom nu. 6. 7. Kom nu. Kom nu. 8. Halvvej. 9. Kom nu, bro. 10. Alt I tror på det, seriøst. 11. Nu skal twist i håndledet. Kom nu, bro. Kom nu. Let's go. Ja, kom nu. 12. 4 mere. Kør med det samme, bro. Kør med det samme. Okay. Ja. Godt forsøg også, godt forsøg. Godt forsøg, bror mand. De to næste, der skal op, det er simpelthen Tobi, og det er Drøjer. Jeres udfordring slags spørgsmål, hvad man siger, det er, hvor lang tid kan du holde planken? Jeg gider ikke planken, bro. Jeg bliver så træt. Drøjer, du starter. Okay. 3 minutter. Okay. Vi håber, at gå 5 sekunder op. 5 sekunder? Ja. Det er 3 minutter. Ja. 3 minutter, 5 sekunder. 4 minutter. Det kan du ikke. 4 minutter. Det er muligt, bro. 4 minutter. Jeg tænker, ikke gider gå på det 4 minutter. Det kommer blive en meget lang video, så vi tænker, bare vi speeder det op. Er du klar? 4 minutter. 3, 2, 1. 4 minutter er gået i gang. Let's go, tror jeg. Kan I se hætten? Jeg kan ikke se ham. Vi er altså på 3 minutter og 48 sekunder. Drøjer, jeg mangler 12 sekunder. Lugter et enkelt point til holdet her, så jeg er på 2. 5 sekunder tilbage, Drøjer. 3, 2, 1. Let's go, Drøjer. Ja, yeah, fandme respekt. Hvad tænker du, Drøjer? Gør det ondt? Nej, jeg så bare tænkt på alt muligt sygt. Jeg har tænkt på sådan en hel oplevelse, hvor jeg kom ind i en konfirmation. Det vil sige, at Drøjers hold får point. Det vil sige 2-0. Står den altså lige her nu. Det er fandme så skal vi have de to andre op, som er Benja mod Jeppe. Det vil så sige, at næste spørgsmål det er, hvor mange armbøjninger kan du tage på 1 minut? Jeg går til 25. Jeg går til 40. På 1 minut? jeg ved ikke, hvad jeg kan tage 40. Jeg har aldrig taget 40. Jo, det kan jo godt blive. Kan det? Rigtig. Jeg går til 41. 45. Du går til 45 armbøjninger. Det vil jeg gerne se. Okay, 3, 2, 1, kør. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 42. Okay. 43. 44. 45. Det vil simpelthen sige, at den står 2 til herover og 1 herover nu. Og de næste to, der skal op, det er simpelthen lige meget bare to, der kan møde hinanden. Så I bestemmer sgu selv, at det skal alle sammen. Sådan, mand! Det her, det er nok den eneste udfordring, hvor der er noget med løb i. Fuck! Hvor mange gange kan du løbe fra hoveddøren ud til min bil, som holder tættest på? Rør hoveddøren, rør min bil, rør hoveddøren, rør min bil på 1 minut. Hoveddøren er den her. Altså, hovedlandet derude. Den er god. Det kan godt gøre 10 gange. Bro. Jeg kan godt gøre det 11. Kan jeg gøre det 12 gange? Ja, 12. 12? 12 gange? 12, ja. Det tror jeg godt, du kan, men jeg vil gerne se det. Så lad os se det. Vi går ud til hoveddøren. Døren er simpelthen der. Min bil holder lige her. Han skal gøre det 12 gange på 1 minut. 3, 2, 1, fyr! Og han er sat i gang. Han er sat i gang. Nu skal jeg hurtigt tilbage. Det var 1. Det bliver hovedet der. 2. Fyr, bro, fyr! Bro, du må bare give op, du må bare give op. Når man får at vide, man har lavet 4 på halvdelen af tiden. Vi laver en, der er den eneste, der ikke, hvor man skal fysisk være aktiv, men nævne noget. Hvor mange fitnesskæder slash centre kan du nævne? 2. Og det skal lige siges på 30 sekunder. 5. Er du klar? 3, 2, 1, fyr! Copenhagen Gym. Ja.
Sats. Ja. Fitness World. Ja. Go to Fitness. Ja. Fair Fitness. Er noget, der det? Ja. Det var simpelthen 10 sekunder. Der kun 3. Okay, fair nok. Det vil sige 3 point herovre, 2 point herovre. Om den er fair, den er ikke fair, det må jeg selv vurdere med. Hvor mange gange kan du bicep curl 18 kilo på hver arm? Hvor mange kan du på hver arm? 5. På hver arm? Ja. 6. 7. Den tager bare. 7 på hver arm med 18 kilo. 1. 2. Ja, det er 14 i alt. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 og sidste 14. Det siger så 3-3 nu, den er helt lige, og der er en rund tilbage, så dem der ikke møder hinanden nu, skal møde hinanden nu. 3 udfordringer nu. Hvor mange gange kan du lave sideløft med 8 kilo i hver arm? Så 1, 2, 3. Det går til 15 gentagelser. Ja, og det skal være gode. Stræk der arm op. Jeg går til 17. Jeg går til 18. Ja. Jeg går til 20. Alt for høj, alt med 2. Hører vi en for høj sig herovre? Jeg går til 21. Nej. 21! 21 jumps! Ah. Jeg har gjort noget flere dage, jeg er slet ikke øm. Jeg er klar. Du kan ikke til 21. Ja, jeg typer op til 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, sidste, 21, du får den, bro, du får den. Ærligt snak, Tobi. Jeg troede legit ikke, du kunne. Nej, det troede heller ikke. 4-3 til Oskars hold. Der er 2 udfordringer tilbage i alt. Okay, hvor mange lunges kan du lave med 20 kilo hver arm? Så hvis du siger 4, så er det kun 2 på hvert ben. Du starter bare. Jeg kan tage 1. Jeg kan godt tage 2. Nej, vel? Jo. Er det rigtigt? Ja. Jeg kan godt lave 8. Så 4 på hvert ben? Ja, det kan du ikke. Bormand, 4 til hvert ben. Jeg siger bare, okay. Kom nu, mand! Jeg siger bare, bro, hvis du tager den her, så vinder I. Så kører vi altså 8 styks. Ja, yeah, okay. 1. Ja, det er roligt, du må godt gå rundt. 2. Bare lav en grab. Det er godt. Nej, ikke det samme ben igen. Sådan der. 3. 3. Godt, bro. Jeg har glemt, hvilket ben jeg stadig har. Højere nu. Det er nemt, jo. 4. Halvvejs. Fucking godt, det der. Bare slap af din arme. Det er din ben, der skal arbejde. 5. Godt, bro. Kom. 6. 2 mere. 1 hver ben. Du kunne tage 12, hvis det var. Kom nu. 7. Ja, nemt. Sidste. Sådan, Oscar! 8. Sådan der, Oscar, mand! Let's go, bro! Let's go! Den er ikke helt færdig, den her, men det sidste challenge, og dig har faktisk vundet, men hvor mange armbånd kan du tage med et klap? Jeg kan tage 0. Jeg kan godt tage 1. Det tror jeg ikke på. Måske godt lige snige op på 2. Lad os lige se det. Kom nu, jeg har vundet. Hold nu kæft. Nu ser vi det lige. Jeg vil gerne se, om det er mere end 2, jo. Hold nu op. Vi vil gerne se, om det er 2. Det vil jeg gerne se. Du kan få et point til dit hold her, så du kan tage 2 af dem. 2 styks. Op og klap. Sådan! Sådan! Okay, han fortsætter. 4, 5. Han fik 5. Det er fandme smukt. Sådan, bror mand. I hvert fald, drenge og piger, så var det videoen. Resultatet blev 5 til hold 1 herovre, og 4 til hold 2. Vi kom på andenpladsen! Sådan, let's go! Tusind tak til vores vært, Mads Gottlieb. Tak. Men Mads, hvis man træner og gerne vil have produkter, hvad kan man så gøre? Det er sjovt, du spørger, Benjamin. Øverst lige i beskrivelsen, der kommer altså direkte til MyProtein, som også er sponsoreret den her video. Og der kan I bruge min rabatkode MASMP for 40% rabat. Og hvis I trykker på linket i beskrivelsen og køber via det, så støtter I mig fandme også. Drenge. Så det skal I også lige gøre. Tak fordi, at vi fik alle sammen et kilo proteinpulver af dig næste gang. Hvor nice. Ja, tak, næste gang, tak, der er gratis proteinpulver til dig. Jeg sørger for at tage med. Sindssygt. Men i hvert fald, hvis I vil lide den video, og gerne vil se flere træningsvideoer, træningsrelaterede videoer i fremtiden, som et stort like. Hvis I ikke kender drengene i forvejen, som I, hvis I gør det, så er I så under sten. Men der ligger link til alle drengene i beskrivelsen, de har slået mega fede videoer for den her weekend, så gå ind og tjek dem ud. Og så siger jeg bare tusind tak, at vi var med, drenge. Fornøjelse. Tak, bro. Vi ses alle sammen. Hygge jer. Hey!